Tak. Er I lige klar? Også Olga? Så må vi lige tælle. 1, 2, 3, 4, 5. Og se der går. Nu tæller vi lige. 1 år for ham nu. 2 år for ham nu. 3 år for ham nu. 4 år for ham nu. Skal vi se, om det er det samme hernede? Spændende. Sådan. 1 år for ham nu. 2 år for ham nu. 3 år for ham nu. 4 år for ham nu. Se, ude i siderne, der er noget, der hedder stjernekaster. Og dem tænder jeg, når vi skal til at synge. Jeg skal lige finde ud af ham nu. Det er stjernekasterne. Altså, alle har lige hænderne under bordet. Fordi jeg tænder dem lige om lidt, så kommer der nogen. Der sker ikke noget, vi skal bare holde hænderne under bordet. Ham nu, hvad for en sang skal vi synge? Skal vi synge den med kagen? Med kagen, det passer jo lige til. Den der lige til at fortælle dem her. I skal bare blive siddende, og I skal ikke røre hænder, de skal være nede under bordet. Så kan vi heller nogen fra jul. Så kan vi heller spise kage. Kan man godt spise det. Nu skal I vise aldrig lufte. Så synger vi. I dag er det Ramnos fødselsdag. Hurra, hurra, han sikrer sig en gavestund. Han ønsker sig med dejlig chokolade. Men denne dag er også og for hjemme. Tallerken op. Det er godt, at Nej, det er lige meget. Den her vil kun have ordentligt. Og det vil jeg også.